you like my outfit? We speaking we speak Danish only. Danish only. we speak in Danish only. Sorry, buddy. Oh yeah. Nah, I'm sorry, bro. You gotta get out of here, bro. This is Danish territory. Get the hell out. Danish territory. Vi skal til Joe. Go, Joe. Gojo, are you Danish? Get out! What the Okay. Oh my god, man. Er det den her? Der er en anden med sådan et lille hår som profilbillede. En dude med lille hår stribet trøje. Det er menuen. Det er fra siden 2019. Og den konto, som jeg bruger nu, det er 2015. Det er fra 2015. Og den er 10 år gammel. Okay, jeg er lige jeg er bare shoppet til begge. Hej, abonneret mig. Hvor mange subs har du? Hvor mange subs har du? Jeg har 200 et eller andet. Nej, for helvede. Okay, det er den. Okay, det er den her. Jeg er inde på din kanal nu. Alle bare... Det er bare skrive navnet i chatten, altså. Det er faktisk dejligt. Okay, Tom. Tom, jeg sender lige, jeg sender lige på Snapchat. Er det ikke den her kanal her? Altså, for helvede. Men skal lige se. Giv mig et sekund, okay? Jeg sender på Snapchat. Ja. Nej, nu skrid. Jo, det er mig. Det er rigtigt, det er mig. Og jeg har abonneret. Tak. Appreciate it. Okay, drenge. Drenge, prøv at gætte, hvor mange vi har lige nu. Jeg har 2 kanaler, men jeg skal nok sætte den til min anden kanal. Okay, alle sammen, tak for at se min video. Jeg slutter min recordings. Jeg er med på livestream. Okay, see jer alle sammen på min næste kanalvideo. Hej. Sig hej alle sammen. Hej.